Hej, mit navn er DG, og velkommen til Rynke på serveren. Velkommen til endnu et afsnit herindefra. Og i dag skal vi simpelthen arbejde lidt mere på vores awesome hus her. Som I kan se, ja, der er kommet en pakke her, kan I se det? Der står lige en gave der fra Møjsen, der. Den skal vi lige kigge på. Jo, det skal vi nemlig. Og som I også kan se, så har jeg fået en shaders på her, som gør, at lyset bliver lidt mere blødt at se på. Det hele det bliver lidt mere lækkert. Der kommer lidt mere flow i selve spillet. Prøv at se, den står og bevæger sig og alt muligt. Det er mega lækkert her. Og kunne du tænke dig ligesom at finde ud af, hvordan og hvorledes du får sådan en shaders på her, så er det meget nemt. Det er, der findes tonsvis af guides til, hvordan du installerer det her på YouTube. Så det er bare at kaste over det og søge på det. Men lad os lige se, hvad Møjsen han har smidt til os her. Til den hårdt arbejdende mand, hilsen Møjsen. Oh. Bacon cheeseburger, amen. Eller, ja, Møjsen, jeg er allerede fan. Jeg er så meget fan endnu. Bacon mushroom burger, oh. Lige frøde sådan en burger der. Kunne være lækkert. Rainbow hammock og hammock hook. Ja, se, så kan man lige æde et par burger der, så lige smide sig op i sådan en hængekøje der. Og så melon juice og så sådan en diamond chisel. Jamen altså, kan det blive bedre? Det kan det altså ikke. Det kan det overhovedet ikke. Jeg lader lige den her kasse stå her, fordi jeg skal lige finde ud af, hvor vi skal have dem henne. Sådan en hængekøje der, det kunne være virkelig lækkert. Og som man kan se, så har jeg fået lejet lidt med noget chisel, og fået lavet et lille dørskilt, ligesom jeg havde inde på den anden. Og så bare for sjov, så har jeg herinde tilføjet lidt graffiti, hvor der står Kilroy was here. Og hvis man ikke ved, hvem det er, så er det et gammelt tag fra, jeg tror det er 2. verdenskrig eller sådan noget, som modstandsbevægelsen brugte. Ja, der kan man også lige google Kilroy, så kan man altså lige se, hvad det er for noget. Herinde. Der har jeg sådan nørdet lidt med selve rummets udformning. På streamen, der havde jeg de her søjler. Dem havde jeg stået herovre i en klynge. Det så ikke så pænt ud. Men jeg synes, indtil videre, så står der altså meget lækkert det her. Og som I også kan se, den her shaders her, den gør det altså lidt mere lækkert. Lyset hernede, det bliver sådan lidt mere dunkelt. Og det er lidt mere naturtro i forhold til, hvad det ellers ville være. Fordi så ville det bare være sådan mega lyst hernede. Jeg kan godt lide det sådan her. Det ser mega fedt ud. Men det vi skal, det er, at vi skal kigge på væggene her, fordi jeg synes ikke rigtigt, at de spiller ikke helt dem der. Og det er lidt noget møg, fordi det bliver meget gråt hernede, og det vil jeg helst ikke have. Jeg stod sådan faktisk og overvejede, da jeg stod sådan og legede med det her chisel her, fordi jeg har stået sådan og chislet lidt her på væggen her, lige for at give det sådan lidt ekstra. Der stod jeg sådan, skal jeg sætte det her op og så chisle alt det her mønster her, skal jeg gøre det? Og så tænker jeg, ej, det gider ikke, det tager simpelthen for lang tid, hvis jeg skal køre alle de her forskellige mønstre igennem. Så det magter jeg sgu ikke. Så det gør vi altså ikke. Vi skal have fundet på en anden, og jeg har tænkt noget med det her marble her. Men lige til at starte med, så skal vi altså lige have lavet, så lad os se, har vi nogle pinde, det har vi der. Yes, og så skal vi lige have lavet sådan en her. Nej, vi skal ikke have lavet sådan en der, vi har vores jern her. Det er lige det der med at huske, når man har sådan nogle rodekiste der, så. Ja, der er så meget, der lige skal ses til. Men vi skal altså have lavet et eller andet med det der marble der. Fordi så fortsætter vi den her lyse væg. Jeg er mega glad for det her, men jeg skal altså lige se, om der er noget andet, vi eventuelt kan proppe ind i det her, som ligesom giver lidt ekstra. Og det skal helst være et eller andet, som spiller på en eller anden sneaky måde. Og nu gælder det lige om at finde et. Vi kunne godt det der, det kunne vi godt på en eller anden sneaky måde her. Det kunne vi godt lige smide ind her og gøre et eller andet ved. Og så lige finde et lækkert mønster, der eventuelt virker på det her. Ej, det går ikke. Det var ikke lige sådan, du skulle gøre det. Det var ikke lige sådan, jeg havde håbet på det i hvert fald. Nej, det virker ikke. Du er ikke væk. Du er ikke væk for Sørensen der, hvis du er væk. Og det er raw, det der. Vi skal have et eller andet, vi skal have noget mønster. Big tile. Måske det kunne eventuelt gøre det. Noget af det her. Ja. Sådan en helt hvid væg der. Ja, men det er jeg fan af. Det er jeg så meget fan af. Fordi så beholder vi. Så beholder vi mønstret herinde her i midten. Og så bliver det bare en hvid væg udenomkring. Fordi jeg synes lidt det her grå, det bliver meget, meget hurtigt gråt. Og det bliver meget, meget hurtigt sådan lidt. Ikke lige hvad jeg havde regnet med det ville være. Så hvis vi gør sådan der, så får det altså lidt mere her. Det giver altså lige det der ekstra. Så det tror jeg, altså det er måden, vi gør det på. Og så skal jeg også lige huske at sige, at jeg skal beklage, at der ikke har været så mange videoer op her i den kommende, eller i den her uge, vi snart går ud af. Fordi når I ser videoen her, så er det jo fredag. Og jeg skal lige beklage, at
der ikke har været så mange videoer, men der har sgu været lidt stress på. Og en gang imellem, så jeg sgu nødt til at prioritere jobbet og alt andet ved siden af. Ligesom for at få styr på det. Sådan så vi kan sidde med god samvittighed her foran computeren og bare sidde og hygge og chille og give gas på det her. Stille og roligt her. Ja, prøv at se her. Og så kunne vi jo gøre det, at vi eventuelt chisler en sort kant rundt om, ligesom for at give noget kontrast til det der. Så får den lige sådan en sort kant der. Jeg skal lige se, har vi noget af det? Jeg mener, jeg har noget. Har jeg ikke noget kul liggende heroppe? Jeg tror, jeg har. Jeg havde sådan en blok, som jeg bare stod og brugte til at chisle. Det kan godt være, at den har jeg smidt et eller andet mærkeligt sted. Det ser i hvert fald ikke sådan ud. Okay, vi laver lige en her. Så laver vi lige en hurtig blok her. Sådan, og så løber vi lige ned igen her. Men altså, som sagt, beklageligt, at jeg har haft lidt travlt, og sådan er det altså. Det er der rigtig noget at gøre ved, det kan man ikke rigtig forudse. Det er sådan noget, der sker en gang imellem, og sådan er det altså bare. Og så, ja, så er der ikke rigtig noget andet at sige, end at vi skal nok komme efter det, guys and girls. Det skal nok komme bare roligt, vi skal nok få givet gas på en hel masse lækre ting her. Skal vi se, og så tænker jeg, at vi laver den her sorte kant her. Vi laver lige bare en enkelt kant, fordi det her det er sådan noget, der tager lidt tid. Så derfor så vil jeg bare lige lave den ene side her, så vi lige kan se kontrasten mellem det sorte, eller det hvide og det sorte og det grå her. Bare lige så man får en idé om, hvordan det kommer til at se ud. Fordi de her vægge, de skal altså være lidt mere lyse og lidt mere lækre at se på, da det er en great hall, det her, vi skal have fikset. Og så skal se mega nøjs ud. Vi skal også have lavet en trone hernede, guys, tænker jeg, når vi ligesom har fået revet væggen længere ned. Den her, den væg, den skal altså flyttes stadigvæk. Den skal lige en tand længere ned. Vi skal have to på hver side af dem her. Så vi har fået den ene her, men nu mangler vi lige ryggen det sidste, og så er den altså på plads. Men hvis I kigger herover, guys, på at se her. Det giver altså lige den der ekstra kontrast mellem farverne her. Og det tror jeg altså vil give en lille smule mere i forhold til normalt. Det kunne også være, at vi eventuelt skulle flytte dem ind i her. Og det var så ikke lige. Det var måske ikke lige det bedste, det der. Det var lidt. Ja, okay. What? Jeg har ødelagt den, guys. Jeg har ødelagt den. Hvad sker der? Hvad sker der, guys? Vi har ødelagt den der. Det går ikke. Hvad helvede? Hvad er det, jeg har lavet her? Sådan der. Yes, sådan. Okay, det kan vi så ikke. Vi kan ikke chisle den der. Fordi så ødelægger vi simpelthen smoothnessen i det her. Men det giver sådan lige det der ekstra der, så det tror jeg, altså det er det, vi holder os til. Eventuelt lige se, hvad vi ellers kan lave, så vi lige får noget blandet mønster på det der. Så det giver lidt. Jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Så vi får sådan en bund, der måske er lidt anderledes end toppen her. Så vi også lige har lidt mønster i det. Men lad os da prøve at se, hvad vi kan hitte ud af her. Og se, om vi kan finde et eller andet. Ja, prøv at se her, guys. Nu kører det. Det her det kommer til at se pisse godt ud. Sådan der. Ja, så får den sådan en rigtig. Den får sådan en rigtig halv-agtig look. Yes, mand. Ja, det kører bare. Jamen, hvor er det lækkert her. Det er jo awesomt. Det er jo virkelig smukt. Et arkitektonisk mesterværk, vil man kalde det. Ja, okay. Så kan man også gøre det. Men det var ikke lige det, vi. Ja, nu er med det der. Du skal. Mand. Tag nu fat i den pickaxe der. I stedet for. Sådan der. Ja. Jamen, prøv at se her. Det tror jeg altså kommer til at spille rigtig, rigtig meget, det her. Og så forestil jeg, at når vi så endelig får hvad kan man kalde det, en portal til nede, det skal vi også sætte op. Det er sådan noget, jeg mangler. Så sætter vi nogle glowstone ind her rundt omkring, og så bliver det altså awesome at se på det her. Og så med den her sorte kant her, lige til at fange det sidste her, så bliver det altså. Det bliver kreds, det her. Det gør det altså. Det bliver virkelig, virkelig kreds for kendere. Så er det også snart sommerferie. Der er lige rundt regnet 2 uger for mit vedkommende. Og sikkert også 2 uger for jer. Skolesommerferien starter jo her den 26. Og det betyder jo, at der skal slappes af, at vi skal hygge og bare give gas og bare nyde, at det er ferie. Jeg har en månedsferie, og jeg regner lidt med, at i den måned, der kommer jeg til at give gas på noget stream. Jeg kommer til at give gas på at
se om jeg ikke kan komme op og få i hvert fald ikke Twitch-partner, men affiliated. Og til jer, der ikke ved, hvad det er, så er det det her med, hvor man får muligheden for at modtage cheers på sin stream, og det er lidt planen, så kan vi altid gå efter partner på et andet tidspunkt. Jeg tror ikke, at jeg kommer til at blive partner på noget som helst tidspunkt, men Twitch affiliated, det burde jeg i hvert fald kunne klare. Der er jo ikke noget som sådan med subscriptions og alt det der. Det er jo bare cheers. Jamen, det ser jo mega fedt ud, det her. Men det er i hvert fald planen for mig i sommerferien, fordi jeg har ikke rigtig noget, jeg skal. Jeg har valgt i år ikke at tage på ferie, fordi jeg tænker, at i år der vil jeg bare slappe af. Der skal jeg bare nyde det her med at have fri og bare kunne chille og slappe af og kunne gøre, hvad jeg har lyst til i ferien. Det der med at stå op og tænke, ja, der gør vi så det her. Så i morgen så gør vi det der. Hvor man kan være lidt mere spontan. På sin helt egen måde. Det synes jeg er super lækkert. Så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Og jeg håber selvfølgelig også, at I glæder jer til jeres ferie. Og det bliver virkelig... den er tiltrængt. Og jeg ved, der er rigtig mange, som sidder til eksamen lige nu, og bare sidder og kæmper igennem diverse prøver, og også ser frem til den her ferie her. Men jeg er i hvert fald personligt glad for, at alt det der prøver og eksamen, det er et overstået kapitel for mig. Been there, done that, got the t-shirt, som man siger. Men jeg håber selvfølgelig, at alle jer dejlige mennesker, som sidder til de her eksamener lige nu, eller til de her prøver, om det er i folkeskolen, eller om det er videre op i systemet, jeg håber selvfølgelig, at I kommer godt igennem og formår at komme ud på den anden side med en awesome karakter, som I kan bruge til noget, og selvfølgelig også får en awesome ferie. Efterfølgende, eller en velfortjent ferie efterfølgende, kan man i hvert fald godt sige, det er i hvert fald 100p, det er the best thing, når man har været til sådan noget der. Det er simpelthen den der ferie, der bare ligger bagefter. Det er super lækkert lige at komme ud, og man har mærket, at jeg har gjort noget godt, jeg har givet gas, jeg har fået en awesome karakter, og så er det bare tid til ferie. Men nok om skole, det skal vi ikke snakke om nu. Det er noget møg. Det skal vi ikke snakke om nu, men prøv at se her, guys. Det her, det ser jo pisse lækkert ud. Og så når vi får det her op på alle de her kanter rundt omkring, så er det jo bare fantastisk. Altså det ser jo, hvad fanden var det? Okay, slap af. Jeg skulle lige til at kigge op. Jeg kigger der ikke i øjnene. Jeg står lige ved at bygge her. Kan du ikke lige smutte? Det kunne være mega fedt. Har vi ikke en hammer, eller du kan kaste hovedet på den her? Du skal ikke slå mig. Du skal slappe af. Du skal ud af mit hus, mate. Crap. No. første død. Ej, det var lidt dumt det der, ikke? Det var en meget dum måde at dø på første gang. Så står du bare og tæsker mig i mit eget hus, mand. Hvad skal der ske for det? Det er simpelthen... det er simpelthen uacceptabelt, det der. Du skal bare smutte. Sådan der, og så er der endda pøret, mand. Amen. Så fik jeg da noget ud af det alligevel. Men planen er simpelthen, at hele vejen rundt i rummet her, der kommer der hvide vægge på nær herovre ved dørene. Den forbliver grå, fordi det tænker lidt, det bryder lidt i rummets farver. Men ellers så bliver det hvide vægge hele vejen rundt. Den her bagvæg her, den skal vi have rykket lidt længere ned. Som I kan se, så mangler vi stadigvæk en lille del endnu. Der skal være to på hver side, og vi har kun den ene her. Så vi skal rykke ned, så vi har en enkelt blok mere hernede. Og som sagt, de her to rum her, den der og den herinde, det bliver både en farm og et kisterum. Og så bliver det her The Great Hall. Vi skal også have fundet noget til gulvet her, men det kommer stille og roligt. Mit navn er DG, og jeg håber selvfølgelig, du kunne lide videoen. Kunne du det, så ses vi på grillen. Kunne du ikke, så ses vi i svømmeren.